Hej, jeg hedder Frederikke, og jeg har lavet det brand, der hedder Rockamore, og det er de sko, vi har på i dag. Og så er jeg så heldig at møde Niels Jørgen i dag, fordi vi har lavet et virkelig fedt billede med dig. Godt. Og det, vi jo har jo valgt at lave et billede med dig, fordi at du klæder dig meget anderledes end andre, både mænd og kvinder gør. Og vil du fortælle lidt om det? Ja. Der skal på en eller anden måde ikke så meget til for at klæde sig anderledes. Men, og jeg har aldrig sådan set køn i tøjet eller skoene for den sags skyld. Mm. Så hvis jeg går ind i et stormagasin, så går jeg lige så vel i dameafdelingen. Helst i dameafdelingen, fordi der er tøjet sjovere. Og hvad er det, du gerne vil med det, du klæder dig på? Vil du gerne sige noget til mig? Er der et budskab, jeg skal opfange? Eller skal jeg blande mig helt udenom? Eller sådan, hvad er dit forhold til det? Det er jeg fuldstændig ligeglad med. Det, okay. det handler kun om mig og hvad jeg synes, det er smukt. Jeg tænker bare, at der er utrolig mange, der har en overbevisning om, ja, at vi kan afkode, hvem du er som, ja, menneske. Mm-hmm. Både dit køn og, ja, din seksualitet, ja, baseret på, hvad du har på. Mm-hmm. Det har jeg ikke brug for. Nej. Jeg har ikke brug for at lade mig definere ud fra nogle regler. Okay. Hvor kommer de regler fra? Jeg ved ikke, hvor de kommer fra, men vi er i... Vi burde kunne leve uden. Altså, vi er i en tid, hvor vi kan gøre, hvad vi har lyst til, og vi skal, ja, gøre, hvad vi har lyst til, ja, og vi skal klæde os, som vi har lyst. Hvordan får vi så flere super seje mennesker som dig i fremtiden? Hvad skal der til? Altså, jeg tror, man... Altså, start med at gakke ud. Altså, hvad er det at gakke ud? Det er vel at tage en sjov sko på, som ikke passer til dine bukser. Det er ligegyldigt. Tag en rød sko på, som du har blå bukser på. Begynd i det små, og, ja, og altså... tør og tur at være anderledes, fordi det er jo ikke farligt. Nej. Og hvad så, hvis man føler sig alene med at være anderledes? Hvad gør man så? Hvad gjorde du første, ja, gang, du tog, ja, noget anderledes på? Fandt du så nogle andre, der syntes, det var en god idé, eller var du helt alene med det? Altså, da jeg startede med at klæde mig, som jeg gør, det gjorde jeg selv. Okay. Altså, det satte jeg selv barn for, hvad jeg synes var cool sko. Jeg kunne rigtig godt lide plateausko, men det gik drenge altså ikke i. Nej. Men jeg var ligeglad. Jeg var den eneste, der gik rundt i plateausko. Og hvor kommer det der mod fra? Hvordan kan du være ligeglad med de andre, specielt når du også bliver mobbet? Fordi min æstetik er rigtig, og den har jeg ret til på en eller anden måde. Ja. Men jeg tror, det er simpelthen sådan en stædighed og en ret til min egen æstetik og at stole på, vide, ikke stole på. Jeg ved, den er rigtig.